skal vi da lave i dag? Jeg ved som ikke, hvad det skal være. Hvorfor har vi ikke en poolparty? Jeg vil virkelig gerne have en poolparty. Det tror jeg altså lige er sagen for alle mine venner og mig selv. Hvad siger du dog? Hvad søren skal du lave en poolparty for? Jamen, er du sikker på det? Jeg tror nu altså ikke lige en hel poolparty er en super idé. Jamen altså, jeg synes nok, Martin, du skal lave børnene om det. Det er jo dem og deres venner. Ja, nu skal du bare høre. Bam. Kan vi ikke have en fest? Okay, ja, det er nok okay. Ja, vi skal nok finde ud af det. Ha! Ja, det skal vi samme. Vi skal nok have en rigtig god dag. Okay, ja. Men hvor har I fået den her poolparty-idé fra? Jo, jeg har set en annonce. Altså en magasin, mener jeg. Jeg har også hørt om det. Hey, det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt. Så skal vi invitere alle dem, vi kender. Alle dem, vi kender, kan sagtens komme, fordi det er en poolparty. Yay! Og alle mine venner kommer også, selvfølgelig. Og vi skal nok have det sjovt. Okay, jamen så må du endelig hygge dig det der med Martin. Hej hej, jeg går nu. Jamen du kan da ikke bare sådan gå. Jamen skal du ikke hjælpe til? Det var din idé, det var dig der sagde, det var en god idé. Hey, nu skal nok blive godt. Nu ringer jeg til alle de folk jeg kender. Hej hej, Daisy, Stacy, Hannah. Og nej, Pia, hun har allerede skrevet en sms, hun kan ikke komme. Ej, men nu skal vi hej, se alle min nye, wow, det ser bare fantastisk ud. Ja, og du skulle bare lige prøve det her vand, det er bare super dejligt, og det er lige den temperatur, vi har. Det ser godt nok ud. I skal nok have det meget sjovt. Ja, Thomas, det er super. Her har vi alle vores ting her, og nu har vi sørme haft et stort slæb med det her. Ja, det er bare super, og poolen er helt fantastisk. Yay, nu må du endelig ikke huske vores poolparty. Har du inviteret alle dine venner? Jo, der har jeg da sagtens. De kommer, mange af dem, helt sikkert. Yay, og også dine venner. Hej, Harvey. Se lige vores super duper svømmetøj. Vi har købt det helt specielt for i dag. Hej. Det skal nok blive super dejligt. Hej, det skal nok blive en rigtig fed fest. Tusind tak, fordi I kunne komme alle sammen. Vi har pizza, vi har hamburgers, vi har pomfritter, og vi har vandmelon til lidt senere. Og så milkshake. Wow, det skal nok blive sjovt. Ja, yeah. Og vi må jo ikke spise, før vi går i vandet. Ja, det skal nok gå. Lad det ikke 15 minutter. Hej, hej. Der er nogen, der siger, at vi har poolparty. Yay, så kommer I alle sammen. Super. Tusind tak, fordi I måtte komme. Det var det dejligt, at du inviterede mig. Ja, yeah, det var da super lækkert, at I kunne komme. Ved du hvad, Hanna? Jeg smutter lige lidt. Det er dejligt varmt. Ja, det er bare super, du kan lide det. Hej, nu er jeg her også. Hej. Hej, John. Det var super, du kunne komme. Ja. Ja, det skal nok være rigtig godt. Vi har altså... Ja, vi har en bold, og vi har mad, og... Ja, og vi har masser af venner, og vi har en rutsjebane, og... Jeg håber rigtig, du kunne komme alle sammen. Faktisk så har vi pomfritter og burger og pizza. Nej tak, jeg kan altså ikke lide pomfritter, men det kan måske være, fordi andre folk kan lide. Ja. Må undskylde, Philip. Hvis I ikke kan lide pomfritter, men vi har jo altså også pizza, I kan spise. Ja, det skal nok blive sjovt. Hey. Vi er klar i tæk. Det kan vi da sagtens. Hej, Hanna. Jeg kom så snart, jeg fik din invitation. Nej, hvor er det alt dit badetøj? Hvorfor er du ikke badetøj på? Det er jo poolparty.
Ej, det må du altså meget undskylde, men jeg skal have noget andet. Jeg kan desværre ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skulle sige det, så det er jo derfor, jeg kommer en person. Jeg håber ikke, du bliver alt for ked af det. Jeg skal på en date. Ej, hvor dejligt. Det er jeg da glad for det. Nå, hvad med den heldige pige? Det skal vi nok finde ud af. Vi er jo stadigvæk gode venner. Jamen, det er jeg glad for, du synes, Hanna. Jeg er ikke helt... Ja, det skal nok blive godt. Ja. Hvad? Er du okay, Hanna? Selvom han skal på date? Hey! Det er min tur til at gå ned og rutsche banen først. Er I klar? Nu kommer jeg. Hallo, hallo. Det skal nok blive rigtig godt. Nu kommer vi alle sammen. Du skal ikke bare blive på rutsjebanen, så nu skubber vi dig. Nu skal vi alle sammen gøre det. Okay. Hey, splash. Det skal nok blive godt. Philip, han skal på date. Er du sikker på, at du er okay med det, Anna? Jo da, hvorfor skulle jeg ikke være okay med det? Ja, ved du hvad? Ja, han skal nok være med det. Det er okay. Det er dejligt nok. Hey, Sara, Maja, vi kommer nu. Pas på, pas på, nu kommer vi. Jeg kan komme med hovedet ned af. Philip, pas den på, Hanna. Pas på. Hey, altså. Hey, altså. Nå. Altså, nu skal vi nok spise lidt. Hey, altså, det må jeg undskylde. Det var altså ikke lige meningen. Det er okay. Hanna, er du okay? Ja, ja. Er alt okay? Det skal nok gå godt. Nej dog. Den swimmingpool skulle nok have været lidt større. Okay. Is alle sammen. Nu er is. Så kan jeg spise is, og så kan I dele som poolene senere. Hey. Det var synd, at Julian ikke kunne blive. Han kan så godt lide is. Ja, det kan han nok, men han er jo på en date med en anden en. Altså, det kan godt være, at de får det for is der. Ja, det har du nok ret i. Hehe. Jeg vil gerne lege lidt mere i poolen. Er det ikke okay? Jo, det tror jeg nok. Alting er okay. Det skal nok blive helt okay. Philip, jeg har en anden idé. Jeg er ked af det, men... Det skal nok gå godt. Super duper. Jeg har fedeste fest i på hele vejen. Anna, er du okay? Måske. Så. Måske er poolfesten forbi nu. Nej, nej, nej. Nu skal vi nok have det masser af sjov. Ej. Okay. Altså. Vi kan jo godt kysse, hvis det er. Kysse? Det kan vi da godt, hvis du har lyst. Måske ikke. Nu kysser de! Det er bare fordi Julian er på date. Ja, ja. Nå, vi skulle have poolfest hver dag. Skulle vi ikke det? Jo, det synes jeg i hvert fald. Se til, hvis du også gerne vil have poolfester hver dag. Og selvfølgelig, vær sikker på, at du følger med os her på Playmobil. Leg med dig. Hej, hej.